Goddag og velkommen til mit kontor. Og velkommen til min vlog. Jeg skal lige komme til at sidde og spise aftensmad ved computeren i går. Jeg skulle se det seneste afsnit af The Grand Tour. Og det kan man ikke se på sin fladskærm, fordi hverken via Chromecast eller noget andet kan man få lov at smide det op. Musemåtte. Sådan. Goddag, så er vi i gang. Det er søndag, og det er første søndag i advent i 2016. Det synes jeg, vi skal helligholde. Ja, det er jo et barn, der har lavet den her. Så rene tanker. Jeg har haft noget hoste i 3 uger eller sådan noget. Med min kæmpe store lægefaglige baggrund, mandlige lægefaglige baggrund, har jeg selvdiagnostiseret mig selv med noget først kold lungebetændelse og nu noget forkølelse. Det betyder, at jeg hoster lidt. Det skal jeg beklage. Og så vil jeg gerne sige velkommen til bøger, jeg ville ønske, jeg havde læst. Den første bog, jeg ville ønske, jeg havde læst, det er den her Pete Hamels Why Sinatra Matters. Jeg tror, det her det er en rigtig spændende bog, der handler om Frank Sinatras udgivelser, og hvorfor de har været en kulturbærende institution i USA, og været med til at danne præcis den kultur, eller i hvert fald dele af den kultur, som der eksisterer i dag. Det er mit gæt, og derfor får den 5 forventningsstjerner. Pete Hamill kom jeg egentlig til at tænke på, fordi han har udgivet den her, A Drinking Life. Han er journalist. Og den her bog, tror jeg, handler om den måde, han lever med at være afholdende. I første omgang fortæller han historien om, hvordan alkohol bærer en utrolig stor del af den journalistiske kultur, men også den irsk-amerikanske kultur i hans opvækst. Og hvordan han nærmest, altså hvordan alle bruger alkohol socialt, som socialt glidemiddel, som en måde at komme frem i verden på, som en måde at støtte sin faglighed på, og som en måde at afreagere på. Og det er det, jeg tror, den handler om. Hvis den gør det, så får den 5 forventningspoint. Og her er en bog, som er den seneste, jeg har købt, og som jeg glæder mig ufattelig meget til ikke at læse. Det her, det er Jens Blendstrups Slagterkoner og Bagerenker. Jeg elsker Jens Blendstrup. Jeg køber ham religiøst hver evig eneste gang, han udgiver et eller andet, så jeg ikke kan få det læst. Den skal op på hylden og stå sammen med de andre Jens Blendstrup bøger. Tak, Jens. Jeg er en fan. Jeg ved ikke, om det er bare mig, men det her fine gamle rådhus, som vi har her i Odense, jeg ved sgu ikke, det ligner da fuldstændig det der ur fra Tilbage til Fremtiden. Gør det ikke? I den der scene, hvor
hvor de skal ramme lynet på det rigtige tidspunkt. Er der en ting, som Odense gør sig rigtig, rigtig umage med, så er det julebelysningen. Der er langt over 1 million pærer her i Odense, som lyser op i løbet af julen, og I kan se store, fine 14 meter høje juletræ, som blev tændt her forleden, hvor der var masser af mennesker. Det er også en tradition i Odense, at folk i bare vælter ind og skal se juletræet blive tændt af borgmesteren og en brandmand. Og selvfølgelig, god gammel julemand.